Okay, hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise mig og Elias hus frem. Og det er Elias. Hej. Hej. Ja, skal vi vise vores hus? Det kan vi godt. Lad os starte med vores samling, der er herovre. Og det er alt det, vi bare har fået for inventory. Ja, teknisk set. Det er bare det bedste gave ever. Og det her, det er skammekrogen til vores hunde. Meget, meget sjovt. Og PS, hundene, den viser vi lige om lidt. Så har vi også vores meget mærkelige døre. Usynlige knapper. De er lidt cute. Der er ikke en knap på den her dør indvendigt. Kun udvendigt. Fordi hvis du sætter en knap der, så vil den så også åbne den her dør, hvor der er en knap der. Kom. Skal vi gå på at vise? Ja. Det er vores fængsel til vores venner. Ups, det skulle jeg ikke høre. Ja, det herinde, det her vores fængsel. Og det her, det er bare tomt noget. Ja, men jeg har 3 hjerner, som Jakob kan se lige lidt, når vi er færdige med det her video. Jeg ved ikke, hvad det skulle være, men det ved jeg. Så har vi også vores seje hundefins, fordi vi har jo hunde. ja. I kan måske tage et lille kig på den ene hund. Ja. Jeg kan ikke Og lide. hvis I kigger rigtigt her, så kan jeg se hovedet af den hund, der er min. Jeg kan ikke se noget. Det er Jakobs hund, det er min. Ja. Vi går bare ovenpå. Hey, vis lige dit værelse. Nå ja. Etage, eller hvad du kan kalde det. Det her, det er mit meget fede soveværelse. Og min computer. Elias flytter. Jeg skal game. Kom, snart. Piu, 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 piu. Det er ikke sjovt. Og så må jeg lige pause, hvis I gerne vil se den her bog. Kom, Elias. Jeg går på nu. Og ja, hvis I ved det er mig, der har bygget sammen. Men har du lavet en dør til et soveværelse? Jeg ved ikke, hvordan det er. Nå, det har jeg ikke set før. Men prøv at se, Det er min hund Charlie. Og det her er faktisk det mest simple nogensinde. Og hvis man lige flyver op her, kan man se det redstone. Ja, og så er det bare et lever, der sidder nede til redstone, som vi så kan tænde det hele. Ja. Og hvis I vil vide, det her det er Minecraft Education Edition. Det er gratis at downloade. Alle kan få det. Ja. Det er ikke bare en folder. Bare så kan I komme med. Det er ikke så svært. Meget nemt. Så har vi et komfur. Jeg har sat fod i. Gang i. Med hvad? Nej, med en lighter. Ja, Jeg også skal bruge til at men en vandlighter. Jeg kommer også til at skrive på. Flot. Og så har jeg en masse bøger heroppe, og en masse bøger herovre. Og min computer, som jeg for det meste bare bruger til skolearbejde. Ja. Han bruger min til at game. Nå, nu vil vi se dit soveværelse med din hund. Kom ind i mit soveværelse, der er meget smart, og det er med Lu. Det er med Luen. Ja. Den er mega cute. Kom så. Hallo. Hallo, kom lige. Den der hund. Den kan gå der. Og Lilla, det er min yndlingsfarve. Så er det gået inde. Men jeg tænker, at vi bare skal gå ud. Ja, og så skal vi vise gymnasiet, som jeg har bygget, selvom jeg ikke er god til Minecraft. Jeg er nok den mest dårligste på overgangen. Lukker du lige hundefanden? Okay. Bla bla bla. Nu går jeg ud. Bip. Hallo. Og vi har vores heste herovre. Ja, jeg kommer lige. Vi har Gert, som er Jakob, og så har vi papkasse, som er min. Papkasser. God papkasse. Så her har vi nogle trædesten. Det er ikke altid, at vi er gode til at bruge dem. Ja, jeg bruger dem aldrig, brugerne. Jeg er meget dårlig til at bruge både i virkeligheden og i Minecraft. God fact om mig. Der gjorde jeg det lige på i sin. Wow. Så har vi vores høje stang, som skal forestille
den bue-ting, der er på skolen, vi ændrer den, så den bliver lidt mere bueformet senere. Og det her, det er Vores rollercoaster gymnasium. ja. Kan du forklare, hvad det deroppe er, og forklare på skolen? Ja, det er rollercoaster sign, og det der, det er til at binde vores heste. Og hvis I er noget sjovt, man kan med vores sign, sidder I det. Det er så godt nok ikke meningen, man skal sidde i det, men okay. Det gør I hver dag. Nå, okay, kom ned. Nu skal jeg lige vise gymnasium. Først har vi kantine her, og så er meget lækker mad på menuen. Jeg har ikke tænkt kantine. 10 stille. Hej. Halløj. Jeg er lige under dit bord. Ah. Nå. Og så det her, det er toilettet. Ja, der er også der er en sofa lige ved toilettet. Og det her, det er pigerne, så man kan se det. Det her, det er drengene. Jo, jeg må gerne gå hånd. Jeg er transkønnet. Ja. Og prøv Det vil sige, at jeg må bruge begge toiletter. prøv at se toilettet. Ja, og jeg vil bare lige sige, at Jacob han startede med at bruge hoppers. Og så sagde jeg til ham, Jacob, du kan så bruge coldbuns i stedet. Fordi der kan også være vand i. Det er det samme håndvask, der bruger Jacob. Også hoppers. Ja, jeg er meget dum. Nej. Jo. Du er flere cool end mig. Nej. Jo. Men man skal altid lukke døren til tæt. Og det her, det er en meget lav IQ. Og nu skal I lige høre, hvorfor. Den indlæser lige. 2 plus 2. 267 øvje. Uvo 167. Kvold 617. Er lige med 1567. JSK er 681 KKK 277777728. Han er lidt bedre ude. 67 minus 67 er lige med 0. Han snakker, når jeg har lavet IQ. Jeg skal søge. Er lige med 1567. Ja, I siger rigtigt. Det er faktisk en Samsung Galaxy, der er i telefonskabet. Og der er også iPhone 17 Pro Max. 10 lige stille. L 68 1 KR 2 7 7 7 7 7 7 7 8 20 6, 7. minus 6 7 lige med 0. Selvfølgelig. Ja, det var det, der stod på tavlen. Ja, kom. Nu skal vi... hvad skal vi gøre nu? Nu skal vi lige vise byen. Nå, vent. Først skal vi lige vise lærerværelset. Det er lærerværelset, hvor der er en kop kaffe her. Det skal forestille en kaffemaskine. Og så... Ja, det er et meget lille lærer. Det er ikke en flower på det. Hey. Og det er ved at blive nat. Vi skal hjem. Og så næste morgen, så viser vi det. Hey. Hey, åbn lige. Oh my god, så får du mange ud. Altså, og spasser. Den første, den sidste, der er inde på sit værelse er gay. Godnat. Sov du på det? Det er mit hus. Jeg er ikke på mit værelse. Jeg var på værelse. Jeg troede, det var meget ud. Nej, jeg har bygget det. Ja, så. Og jeg har bygget gymnasiet, så det går der faktisk ikke. Nå. Nå, vel, så får du bare fri på skole resten af året. Du lukker den. Jeg gider det. Så må den bare stå. Hey, kom med dør. Sådan der. Vi skal lige vise byen. Den er herovre. Ja, jeg er blind. Den, Elias siger, den er herovre. Ja, der er en stor metal. En netherite pæl, fordi... Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke rigtig se den. Du har ikke været over endnu, så den er ikke lukket. Nå, nu kan jeg se den. Den er lige der. Så villagen, den er her i nærheden. Hvor er den? Den er lige her. Der er ved villagen.
der er jo Elias. Nå, jeg har faktisk ikke set Villagen endnu. En tyr, eller en ko med... Ja, det giver ikke mening. Jeg faldt ned i et hul. Bare lige noget for konen. Sådan der. Nu kan konen gå. Medmindre den har en meget lavt IQ. Nå. Og jeg vil bare sige, hvis man vil gå en lille smule videre. Hvor videre jeg teleporterer lige til dig. Så er der Teleporterer hvem? endnu en landsby. Til Elias. Og så... Og Elias er i gang med en fight med en jerngulm. Jeg mener en irongulm. Nå, lad os lige vise den vej. Kom fra, jeg kom den herovre vej fra og herovre fra. Så bare bang! Ja, Elias, stop. Du har en elytra. Det her er ikke. Nå, men jeg ved ikke, hvordan man prøver en elytra. Så skulle man bare flyve sådan her. Jeg kan ikke se dig, Elias. Hvor er du? Grav. Jeg finder dig. Elias, kom her. Ja. Skal vi sige, det var slutningen for den her episode? Vi har planer om at lave en survival skill Minecraft noget. Mig og Jabber. Nå, tak for den her gang. Vi ses. Hej hej. Hej hej.